Hej med jer, og velkommen til den her video, hvor vi skal hækle de her rigtig fine bobbelgrydelapper med juletræer. De er jo virkelig fine, både som slags julepynt, men jo også funktionelle her i julen, og de er jo bare helt perfekte, hvis man skal bage julesmåkager eller et eller andet i den dur, til rigtig at få julestemningen helt i top. Så alle de materialer, jeg bruger i videoen her, dem kan du finde inde på min webshop nia.dk, og jeg lægger link til det hele nede i beskrivelsen. Og det er jo blandt andet støtten igennem webshoppen, der gør, at jeg har mulighed for at lave de her videoer fuldstændig gratis tilgængelige. Så tag eventuelt et kig på det, hvis du har lyst. Du må også hjertens gerne subscribe, hvis du gerne vil se flere videoer eller den her. Og du er også meget velkommen til at følge med på mine sociale medier, hvis du skulle have lyst til det. Så med alt det sagt, så lad os komme i gang med at få hæklet de her rigtig fine julegrydelapper. For at hækle den her grydelap med juletræet, der skal man selvfølgelig bruge en farve, der er herude i siderne. Og jeg synes, det er nemmest, hvis man har 4 garnnøgler i den farve. Man kan også godt nøjes med 2, men jeg vil ikke anbefale, at man har kun 1. Det er heller ikke nok til at lave et sæt. Men jeg har 4, fordi så kan jeg bruge 2 af nøglerne, når jeg hækler på den ene side, og 2 af nøglerne, når jeg hækler på den anden side af juletræet. Jeg hækler i rækker den her vej. Og det betyder nemlig, at jeg ikke behøver at trække den hvide tråd igennem hele tiden. Og det synes jeg ikke er pænere. Så 4, eventuelt kun 2, men jeg synes det er nemmest med 4 nøgler i den farve, man har herude. Så bruger jeg 2 nøgler af den grønne. Jeg skal ikke bruge hele 2 nøgler, men igen, jeg hækler med dobbelttråd, og derfor så er det bare nemmest at have 2 nøgler. Til stammen hernede, der bruger jeg brun, og der har jeg kun 1 nøgle. Og fordi det er så lidt, så får jeg det bare til at fungere med 1 nøgle, og det skal jeg selvfølgelig nok vise, hvordan jeg gør. Og det samme gælder den gule, som jeg bruger på stjernen. Og hele juletræet her, det kan man jo lave i den farve, man har lyst til, men man kan også lave nogle af boblerne, for eksempel røde, hvis man vil lave, så det ligner den her julekugler på. Det kan man jo prøve sig frem med, man kan også brodere julekugler på bagefter, hvis man har lyst til det, eller pynt på træet. Men det her, det er altså bare et plain juletræ uden pynt, som vi skal lave i videoen her. Så juletræet, det er hæklet i rækker, og den vender sådan her, når vi hækler den, så jeg starter hernede i bunden, og så hækler jeg rækkerne den her vej, frem og tilbage. Og den kommer til at se sådan her ud, og jeg hækler ud fra et diagram, som jeg synes er nemmest at følge, for at lave mønstret. Og det kommer jeg til at referere til flere gange. Og det er den her, jeg bruger og tager udgangspunkt i den her video, hvor man kan se, hver firkant, det svarer til en boblemaske herover på min grydelap. Og farverne indikerer jo så, hvilken farve jeg skal bruge af garn. Og det, der også er godt at vide her, det er, at hver cirkel repræsenterer en boblemaske, og hver streg repræsenterer en fastmaske. Og det skal jeg selvfølgelig nok vende tilbage til senere, men jeg kommer lige med en sådan grundlæggende forklaring på det nu. Så når der er en grå linje hernede i bunden, så er det fordi, jeg skal starte med at lave fastmasker. Og når der er en linje her imellem cirklerne, også en lodret linje, så er det fordi, jeg skal lave en fastmaske imellem hver boble. Hvis man synes, det her diagram er for simpelt, så har jeg også andre diagrammer inde på hjemmesiden, man kan finde, men den kommer jeg ikke til at bruge i den her video. Men man kan fx finde den her, hvor der er symbolerne på. Den her, den er jo uden symboler, den er bare med prikker. Men her er hækle symbolerne på, så her er symbolet for en boblemaske og for en fastmaske. Så den kan man også bruge, og her er også vist, hvilke fastmasker og boblemasker, der skal være hvilken farve. Så det kan være, at man synes, at det er nemmere, men den kan man altså finde ind på hjemmesiden, hvis man gerne vil have den også. Og så har jeg også lavet en, der ligesom er lidt en blanding af de to, hvor det stadigvæk er bobler, men hvor symbolerne er lagt ind over. Så det her, det er egentlig bare den her med symbolerne lagt ind over. Men alle de her fastmasker, der er her imellem, de skal selvfølgelig også være grønne. Og det er det, man kan se på det her diagram. Så med alt det snak, så vil jeg bare lige sige, det er den her, jeg tager udgangspunkt i videoen her. Og jeg skal selvfølgelig nok forklare det igen løbende, hvordan jeg følger diagrammet her. Og man kan finde diagrammerne inde på hjemmesiden, og linket ligger nede i beskrivelsen.
hvis man gerne vil have diagrammet printet ud også, men ellers så kommer jeg også til at lægge det ind her som et billede, der hvor man skal bruge det. Så det er den, vi tager udgangspunkt i, og det er altså grydelappen her, vi skal lave. Så lad os komme i gang. Til at starte med, der tager jeg 2 af mine hvide garnnøgler, og så tager jeg min hæklenål, og det er en størrelse 4,0 mm. Vi får også brug for en saks og en nål senere, men dem skal vi bruge nu. Men 4,0 mm og 2 nøgler garn, det er det, jeg starter med. Så skal vi have et stykke ud her. Til at starte med, så skal jeg lave en startlykke, og den kan man lave sådan, som man foretrækker. Det her, det er en af de måder, som jeg foretrækker at gøre det på. Den måde, jeg gør det på her, det er, at jeg holder fast i enden her, og jeg hækler hele tiden med dobbelttråd, så det er altid et spørgsmål om at holde fast i begge tråde på samme tid, og de skal altid følge hinanden. Men jeg holder altså som sagt fast i enden her, så tager jeg fat ned mellem lillefingeren her, og så trækker jeg ud her, sådan at jeg har fat sådan her, den starter herover, og så går den over til den anden hånd og tilbage igen. Så vipper jeg mine fingre bagom, og så tager jeg fat hernede under med mine 2 fingre, og trækker igennem. Det er en af de måder, man kan lave en startlykke på, men du kan selvfølgelig gøre det lige præcis sådan, som du foretrækker. Til at starte med, der skal jeg lave 28 luftmasker. En luftmaske, den laver jeg ved at slå garn om nålen, så jeg tager altså hæklenålen ind mod mig selv, ned bagom og op, vipper krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Det gør jeg igen. Det var en luftmaske, så jeg tager hæklenålen ind mod mig selv, ned bagom og op, vipper krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Det var 2, så jeg viser lige en enkelt gang mere. Krogen ind mod mig selv, ned bagom og op, vipper krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Det var 3. Så jeg fortsætter indtil jeg har i alt 28 luftmasker, og så vender jeg tilbage igen. Nu har jeg lavet 28 luftmasker, og nu skal jeg til at lave den første række. Og i forhold til diagrammet her, så skal jeg starte med en grå linje, og der er altså fastmasker, og det betyder bare, at jeg skal lave fastmasker hele vejen hen. Så jeg springer over den første maske, og så laver jeg fastmasker hele vejen hen. Fastmasker, dem laver jeg ved at stikke ind i masken. Her kan man selv bestemme, om man stikker i den øverste del af masken, om man vender kæden om og stikker under det her lille loop på bagsiden, eller om man stikker under den nederste maskeled her og om på bagsiden. Jeg stikker under det nederste maskeled, så jeg altså hækler rundt om 2 tråde her. Der selvfølgelig ligger dobbelt begge to. Så slår jeg garn om nålen, trækker en maske op, slår garn om nålen, vender krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Det var altså en fast maske. Så igen, stikker ind i den næste maske, slår garn om nålen og trækker igennem, slår garn om nålen og trækker igennem. Og det viser jeg det en gang mere, så jeg stikker ind i masken, slår garn om nålen, trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen, og når jeg har gjort det hele vejen hen, så skulle jeg gerne have lavet i alt 27 fastmasker. Vi startede med 28 luftmasker, men vi har sprunget over den ene hen i enden, så derfor så skulle jeg gerne have 27 fastmasker, når jeg er nået hele vejen hen. Og bunden den kommer til at se sådan her ud med sådan nogle snore, der ligger sådan der, og det er rigtig fint, det er sådan det skal være. Men det betyder som sagt ikke så meget valget maskeled, det lige er, at man stikker i. Det kan man gøre, som man har lyst til. Men jeg vender tilbage, når jeg har lavet fastmasker hele vejen hen. Nu har jeg lavet fastmasker hele vejen hen på den første række. Det vil sige, at nu skal jeg altså til at vende, og det gør jeg ved at lave en luftmaske, og så vender jeg. Så jeg slår garn om nålen, vender krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Det var en luftmaske, og så vender jeg. Og så, hvis jeg kigger på diagrammet her igen, så er der igen en grå streg helt foruden, og så er der en prik, en grå streg, og en prik, og en grå streg, og en prik, og så videre hele vejen hen. Og det betyder altså, at jeg skal lave en fastmaske, og en boblemaske, og en fastmaske, og en boblemaske, og det gør jeg hele vejen hen. Så jeg starter altid med at lave en fastmaske i den første maske. Jeg skal altid springe over den luftmaske, jeg har lavet her i enden til at vende med, så jeg stikker ind i den første fastmaske her, slår garn om nålen, trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker
igennem. Så har jeg altså lavet min fastmaske. Så skal jeg til at lave min boblemaske. Boblemasken, den laver jeg ved at lave 5 halvfærdige stangmasker. Ikke halvstangmasker, men halvfærdige stangmasker. Og dem samler jeg så til sidst, så det danner en boble. Det gør jeg ved at slå garn om nålen, stikke ind i den næste maske, slå garn om nålen, trække en maske op, slå garn om nålen og trække igennem 2. Normalt når jeg laver en stangmaske, så vil jeg slå garn om nålen og trække igennem de sidste 2, men det skal jeg altså ikke gøre her. I stedet for så skal jeg gøre det her 5 gange i alt, så det vil sige, nu har jeg gjort det 1 gang, og jeg gør det 4 gange mere. Så jeg slår garn om nålen, stikker ind i masken, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Igen, slår garn om nålen, og det er altså den samme maske, jeg skal stikke i ved alle 5, jeg skal lave af de her. Så jeg slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen, trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Og man kan se, at jeg får flere og flere masker på nålen her, og det ser helt rigtigt ud, så jeg har lavet 3 nu, så jeg skal lave 2 mere, så jeg slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Og det gør jeg en sidste gang, slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Så har jeg lavet 5 af de her halvfærdige stangmasker, og derfor skulle jeg gerne have i alt 6 masker på nålen. For at lave det her til en boble, så skal jeg slå garn om nålen og trække igennem alle 6 masker på nålen, så jeg vender krogen ind mod mig selv og trækker igennem dem alle sammen. Og så skal jeg lave en fast maske her i den næste, og imens jeg gør det, så trykker jeg lige min boble om på bagsiden, sådan at når jeg går ind i min næste maske, så kan man allerede fornemme boblen heromme. Så jeg stikker ind i næste maske og laver en fast maske ved at slå garn om nålen og trække en maske op, slå garn om nålen og trække igennem begge. Så har jeg altså lavet min første boblemaske, og den ser sådan her ud på bagsiden, og det her det er altså det, der kommer til at være retsiden, der hvor selve den pæne forside, eller hvad man skal sige, er. Så det viser jeg lige en gang mere, en boblemaske mere. Så jeg slår garn om nålen og stikker ind i den næste maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Det var 1. Slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Der har jeg 2. Så jeg slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Jeg fik den splittet lige, kan jeg se, så jeg skal lige have den sidste tråd med. Sådan der. Det var altså 3. Slår garn om nålen, stikker i den samme maske, slår garn om nålen og trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem 2. Det var 4, så jeg skal gøre det en enkelt gang mere. Så jeg skal have slå garn om nålen, stikke i den samme maske, slå garn om nålen og trække en maske op, slå garn om nålen og trække igennem 2. Så skulle jeg gerne have i alt 6 masker på nålen, så jeg slår garn om nålen, vipper krogen mod mig selv og trækker igennem dem alle sammen. Så trykker jeg lige lidt ind på min boble og vipper min krog. Man kan også gøre det med krogen i stedet for at vippe med fingeren, så ligesom lægge masken, man har på nålen, ned i modsatte hjørne. Dernede, hvor masken er. Og så stikker jeg ind i den næste maske, slår garn om nålen, trækker en maske op, slår garn om nålen og trækker igennem begge masker på nålen. Så det var altså en fast maske. Så nu har jeg lavet i alt 2 boblemasker med fastmasker imellem. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen. Og hvis du gerne vil se, hvordan man laver boblemasken langsomt igen, så kan du altid gå tilbage til den her del af videoen og se det igen. Men for nu så laver jeg altså boblemasker hele vejen hen, så det vil sige, at jeg skiftes altså mellem at lave en boblemaske og en fastmaske, og en boblemaske og en fastmaske hele vejen hen. Og så skulle jeg gerne slutte med en fastmaske, og så skulle der gerne være i alt 13 bobler hele vejen hen. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen på rækken.
Nu er jeg nået hele vejen hen, og hvis den krøller en del, så gør det overhovedet ingenting. Det fikser vi senere. Men det skulle gerne se sådan her ud på det, der bliver bagsiden, og sådan her på det, der bliver forsiden. Så her kan man altså se de her fine bobler, vi har fået lavet. Og der skulle gerne være 13 bobler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så ved vi, det passer. Og der er selvfølgelig fastmasker imellem hver, og en fastmaske i hver ende. Så nu er jeg klar til at vende, og det gør jeg på samme måde, som jeg gjorde før, så jeg laver en enkelt luftmaske, så jeg slår garn om nålen, vipper krogen ind mod mig selv og trækker igennem. Så vender jeg mit arbejde, og hvis jeg kigger på mit diagram, så kan jeg se, at inden der kommer de næste hvide prikker, så skal jeg altså lave, så er der den her grå streg, hvilket vil sige, at jeg skal lave fastmasker hele vejen hen. Så jeg starter med at lave fastmasker hele vejen tilbage. Og igen, jeg skal springe over den luftmaske, jeg har lavet her hen i enden, så jeg stikker ind i den første maske og laver en fastmaske, fuldstændig ligesom vi har gjort imellem boblemaskerne og på første række. Og tit så vil den maske, der er ved boblemasken, den vil se en lille smule længere ud end normalt, men det er rigtig fint, det gør altså ingenting. Så jeg laver bare fastmasker hele vejen hen. Og når jeg kommer hen til den anden ende, så skal vi igen til at lave boblemasker den anden vej, og der skal vi til at lave mønster på. Så der vender jeg tilbage, når jeg er nået derhen til, men for nu så skal vi altså bare lave fastmasker hele vejen hen. En fastmaske i hver maske hele vejen hen, og så vender jeg tilbage. Nu har jeg lavet fastmasker hele vejen hen, og det kan godt være, at man synes, den sådan krøller lidt. Det gør altså ikke så meget. For nogen krøller den rigtig meget, for nogen krøller den knap så meget. Man kan lige prøve sådan at strække lidt i den og se, om det hjælper lidt. Og ellers så gør det noget, for vi kan sagtens fikse det til sidst, hvis den bliver ved med at krølle og ved at blokke den. Men jeg er som sagt nede her til enden. Jeg har lavet fastmasker hele vejen hen, så nu er jeg klar til at vende, så jeg skal lave en luftmaske, og det gør jeg ved at slå garn om nålen, vende krogen ind mod mig selv og trække igennem. Så vender jeg mit arbejde, og fordi jeg hækler på bagsiden, når jeg laver boblerne, så tæller jeg heroverfra. Så jeg kan se, at jeg skal starte med min fastmaske, fordi jeg har den her grå streg. Og så laver jeg ellers 6 hvide bobler med fastmasker imellem selvfølgelig. Og så en grøn boble og 6 hvide bobler igen. Så jeg starter med min hvide fastmaske, så jeg stikker ind i masken og slår garn om nålen og trækker en maske op. Slår garn om nålen og trækker igennem, ligesom vi har gjort ved de andre fastmasker, vi har lavet. Så laver jeg 6 hvide boblemasker med fastmasker imellem. Så jeg slår garn om nålen og laver 5 halvfærdige stangmasker. Hvis du gerne vil se igen, hvordan man laver de her boblemasker, så vil jeg anbefale, at du går tilbage i starten af videoen og ser det igen der. For det er fuldstændig samme måde, jeg gør det på. Så nu har jeg lavet mine 5 halve stangmasker, så kan jeg trække igennem og lave en fast maske i den næste maske. Så det er altså den første boble ud af de 6, jeg skal lave her. Så jeg laver de her 6 bobler, og så vender jeg tilbage, når jeg når hen til den grønne, så viser jeg selvfølgelig lige, hvordan jeg skifter farve. Men jeg laver altså 6 hvide bobler på fuldstændig samme måde, som jeg har gjort før, og jeg stopper inden jeg har lavet min fastmaske, fordi det er den, jeg skal skifte farve i. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet i alt 6 hvide bobler på den her række. Nu har jeg hæklet mine 6 hvide bobler her, så jeg skal lave en grøn boble som den næste. Jeg har afsluttet den sidste boble her i selve boblemasken, men jeg har ikke lavet den næste fastmaske, og det er fordi, jeg skal skifte farve, når jeg laver den her fastmaske. Så jeg går ind i næste maske, ligesom jeg plejer, og laver en fastmaske, og så slår jeg garn om nålen og trækker en maske op. Men i stedet for at trække det hvide garn igennem, så trækker jeg nu det grønne garn igennem. Den her hvide ende, den lægger jeg om på forsiden, eller det vil sige ind mod mig selv, det er jo egentlig bagsiden, men den side, der vender ind mod mig selv. Og det samme gør jeg med den grønne, sådan at de kommer til at ligge på bagsiden af grydelappen. Så jeg holder bare fast med tommelfingeren her, og så trækker jeg igennem. Så har jeg skiftet farve, og så kan jeg altså lave en grøn boblemaske i den næste maske. Så det laver jeg på fuldstændig samme måde, som jeg har lavet de andre boblemasker. Og så skal jeg skifte til
hvid igen. Og det gør jeg også i fastmasken efter boblemasken på samme måde, så jeg skal selvfølgelig nok lige vise det igen der. Og nu vil du måske bemærke, at den her maske bliver meget løs. Det gør ikke så meget. Den kan man bare lige trække i enden her. Og så kan man stramme til, og det kan man gøre igen. Altså den bliver ved med at være løs, så længe vi ikke har hæftet inden, og det gør jeg først til sidst. Så nu skal jeg have skiftet til hvid igen, og det gør jeg i fastmasken. Og her tager jeg faktisk 2 nye nøgler hvid. Og det er derfor, jeg synes, det er rart at have 4 nøgler i den farve, som jeg bruger som baggrund. Og det gør jeg, fordi at... nu skal jeg lige se, om jeg kan få diagrammet frem her. At nu kommer jeg til at skulle lave i rigtig lang tid noget hvidt, noget grønt og noget hvidt igen. Hvis man lige ser bort fra stammen, den skal jeg nok vende tilbage til. Og for at slippe for at enten hæfte ender, hver gang jeg skifter farve, eller trække tråden igennem, hver gang jeg skifter farve, som man muligvis vil kunne se på bagsiden og sådan noget, så vælger jeg at hækle med 2 nøgler på den ene side, og 2 andre nøgler på den anden side af selve træet. Så jeg har faktisk gang i 6 nøgler på samme tid. Jeg håber, det giver lidt mening, i hvert fald når vi kommer lidt længere, så håber jeg, at det giver lidt mere mening, hvorfor det er, jeg gerne vil have forskellige nøgler på hver side af træet, i stedet for at trække garnet igennem. Det kan man også sagtens, men jeg synes, det giver et pænere resultat. Så nu har jeg mine hvide ender klar her, så jeg laver igen min fastmaske ved at stikke ind i masken, træk det grønne garn op her, læg garnet ind mod mig selv, tag den nye og læg ind mod mig selv også, og holder det fast med tommelfingeren her, slår om, og så afslutter jeg fastmasken ved at trække igennem med det hvide garn. Så har jeg lavet en grøn boblemaske og en fastmaske, og så laver jeg altså bare igen 6 hvide boblemasker på fuldstændig samme måde, som jeg gjorde før. Og igen kan man godt opleve, at den første maske her vil blive løs. Og det gør ingenting. Det skal vi nok løse, når vi hæfter enderne til sidst. Og et lille tip, når nu man er nået hertil, og man begynder at have rigtig mange nøgler i gang samtidig, det er, at man kan tage en kurv eller en skål til hver sektion, eller hvad man skal sige, sådan at jeg har de 2 nøgler, jeg bruger på den her side, i en skål, eller i en kurv, de 2 grønne i en anden kurv, og de 2 hvide på den anden side herover i en anden, jeg bruger herover i den anden side, i en anden kurv. Så vikler de sig ikke sammen. Det har jeg ikke lige mulighed for at gøre her på videoen, fordi på det bord, jeg sidder og arbejder på. Men det kan du eventuelt gøre, hvis du sidder derhjemme i sofaen og har plads til at stille dem på gulvet eller i sofaen, eller hvor du nu end sidder og hækler. Så det var bare lidt et lille tip. Ikke nødvendigt, men det kan gøre det en lille smule nemmere, når man har gang i så mange nøgler. Men jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen til enden, sådan at jeg er klar til at hækle den anden vej igen. Nu er jeg nået hele vejen hen til enden, så jeg har altså lavet de 6 bobler, den grønne, og de 6 bobler igen. Og man kan måske sådan fornemme, at det er som om, det fylder mere her ved den grønne, og det er altså bare fordi, at de her ender er lidt løse, og derfor så er masken stor. Så hvis jeg strammer det ind, så skulle det gerne være lidt mere lige. Lige nu har vi gang i rigtig mange tråde, så man skal lige holde tungen lige i munden, når man vender. Og det skal vi også blive ved med at gøre. Så vær ops på det, når du hækler resten af grydelappen, fordi fra nu af og resten af vejen, der har du som minimum gang i 6 nøgler, hvis du bruger samme fremgangsmåde som mig. Eller i hvert fald 6 sektioner. Det kan også være, at du tager fra hver ende af den samme nøgle. Herhen i enden, der skal jeg selvfølgelig vende, så jeg laver min luftmaske. Og så vender jeg. Og nu skal jeg bare lave fastmasker hele vejen den anden vej. Og når jeg kommer hen til den grønne maske, så skal jeg skifte til grøn. Og det skal jeg selvfølgelig nok lige vise, hvordan jeg gør. Men ellers så laver jeg bare fastmasker helt hen til det grønne, og så vender jeg tilbage og viser, hvordan jeg skifter farve der. Nu har jeg lavet fastmasker på det hvide stykke her. Jeg mangler bare lige en, og der er det, at masken den er lidt løs, så den strammer jeg lige til i enden her.
Og så skal jeg skifte farve i den her fastmaske. Og det gør jeg egentlig på samme måde, som jeg gjorde, da jeg skiftede farve ved rækken før. Så jeg slår garn om nålen her, eller stikker i masken, slår garn om nålen og trækker en maske op. Så lader jeg den hvide hænge om på bagsiden, og så tager jeg den grønne op igen, og så trækker jeg den igennem. Og fordi at den allerede sidder fast hernede, så har den ikke den der ende. Og så laver jeg bare mine 2 fastmasker her. Så det er jo den ene, og så skifter jeg igen tilbage til hvid her. Og her strammer jeg også lige den grønne maske lidt ved at trække i enden heromme. Så jeg stikker i masken og trækker en maske op. Så lader jeg den grønne hænge, og så tager jeg den hvide, som hører til i den anden side. Så altså ikke, det er ikke de samme tråde, som jeg brugte på den side herover. Det er de tråde, jeg brugte på den side herover. Og så afslutter jeg min fastmaske, og igen, så har den jo heller ikke nogen ende, der hænger heromme. Fordi det er den, jeg brugte før, da jeg hæklede den anden vej. Og så laver jeg ellers bare fastmasker igen, hele vejen hen. Så jeg har altså bare lavet grønne fastmasker, der hvor masken allerede var grøn, kan man sige, på forrige række. Så jeg fortsætter med at lave fastmasker, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Nu er jeg nået hele vejen hen til enden med mine fastmasker, så jeg er klar til at lave en luftmaske og vende. Og igen holde tungen lige i munden i forhold til at passe på med at få viklet alle de her tråde sammen. Så nu tæller jeg den næste række, og jeg tæller som sagt herover fra. Hvis du tæller den anden vej fra, gør det ingenting. Men fordi jeg hækler på bagsiden, så starter jeg herover, fordi så passer det med, at juletræet kommer til at vende den her vej, når den vender rigtigt til sidst. Men det betyder ikke så meget, så længe du gør det samme ved hver række. Så jeg tæller herover fra, så jeg skal starte med at lave 2 hvide, og så en brun, og så 2 hvide igen. Og det skal jeg nok lige vende tilbage til, men jeg kan sige allerede nu, at jeg bruger den samme hvide på den her side og på den her side af stammen, fordi det kun er den ene, og fordi jeg skal tilbage og bruge den hvide igen deroppe i en samlet sektion. Så det der jeg gør med at bruge nogle andre nøgler herover og herover, det er altså, der hører de her ligesom i samme sektion, så jeg ikke skal have gang i alt for mange hvide nøgler. Så jeg starter altså med at lave de 2 her, og så skal jeg lave en brun, og så 2 hvide igen. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet 2. Jeg starter selvfølgelig lige med min fastmaske her, og så vender jeg tilbage, når jeg har lavet 2 bobler med fastmasker imellem selvfølgelig. Nu har jeg lavet mine 2 hvide boblemasker, og jeg har ikke afsluttet den sidste her med fastmasken. Jeg har afsluttet selve masken, men ikke med fastmasken, fordi der skal jeg skifte farve. Og jeg skal jo næsten ikke bruge noget brun, så derfor så har jeg kun fundet en nøgle frem. Det, som jeg til gengæld gør, det er, at jeg faktisk klipper et stykke, som er langt nok til at lave begge boblemasker. Så jeg tager et langt stykke og sørger for, at det selvfølgelig ligger dobbelt. Og så klipper jeg det til. Hvis man er i tvivl om, hvor langt garnet skal være, så kan man jo enten vælge at klippe rigtig meget, så man er helt sikker på, at der er nok. Men man kan også lige trævle en enkelt boblemaske op og se, hvor meget garn det faktisk tager at lave en boblemaske. Jeg har det lidt på fornemmelsen, fordi jeg har gjort det nogle gange. Og jeg har bare et par meter, fordi jeg føler, jeg er meget sikker på, at der er nok. Så nu har jeg altså bare klippet det af her. Og hvis ikke der er nok, så kan jeg altid klippe noget mere. Så jeg har nærmest lavet min egen lille garnnøglebunke, kan man næsten sige. Og den skal jeg altså bruge, når jeg laver den ene brun her. Så jeg gør ligesom jeg har gjort de andre gange, når jeg har skiftet farve. Trækker en maske op i hvid og lægger tråden her ind mod mig selv. Lægger enden af den brune ind mod mig selv og holder fast med tommelfingeren. Og så afslutter jeg fastmasken med det brune garn i stedet for. Og så laver jeg en boblemaske i den næste maske i det brune garn. Men fordi at jeg vil bruge den samme hvide til de 2 masker der, så hækler jeg rundt om den hvide ende, når jeg laver min fastmaske. Eller undskyld, min boblemaske. Så jeg tager de hvide tråde her op igen.
Og så når jeg laver min boblemaske, så sørger jeg for, at jeg kommer i masken, men også at den her hvide tråd ligger over min hæklenål. Fordi når jeg så hækler min boblemaske, der kan man lige se det på den første halve stangmaske her, at de her tråde, de faktisk ligger indeni. Og det gør altså, at de er gemt, og så kan man ikke se dem senere. Så jeg kan lave min boblemaske fuldstændig som jeg plejer, og så trækker jeg det hvide garn op igen, når jeg skal lave fastmasken herefter. Så nu har jeg lavet de 5 halve stangmasker, trækker lige lidt i den brune ende, og så afslutter jeg min boblemaske her, og så skal jeg skifte tilbage til hvid i masken her, så jeg tager bare den her ind mod mig selv, og trækker en maske op, lægger den brune her ind mod mig selv igen, og tager den hvide op, så jeg kan afslutte masken med hvidt garn. Og så fortsætter jeg med mine hvide boblemasker, og laver 2 hvide boblemasker, og så skifter jeg farve til grøn, og så skal jeg lave 2 grønne boblemasker på den her række. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hen til de grønne boblemasker, og jeg skal til at skifte farve til grøn. Så har jeg lavet mine 2 hvide boblemasker, og nu skal jeg skifte farve til grøn. Så det gør jeg på samme måde ved at trække en hvid maske op her ved min fastmaske, lægger garnet ind mod mig selv, og så tager jeg den grønne, og den trækker jeg op, og den passer jeg på med at trække for stramt. Jeg sørger for at trække den relativt løst her. Og det gør jeg, fordi når jeg så i den næste maske skal lave min boblemaske, så hækler jeg rundt om den grønne også. Så ligesom jeg hæklede rundt om den hvide tråd herhen, da jeg lavede den brune boblemaske, så hækler jeg altså nu rundt om den grønne tråd, samtidig med at jeg hækler i masken. Så det ser egentlig bare sådan her ud, at jeg sørger for, at den grønne tråd der, som jeg har trukket hen, den ligger over hæklenålen, når jeg stikker ind i masken. Og så laver jeg ellers bare min boblemaske som normalt. Og fordi jeg hækler rundt om det her lille stykke garn, jeg har trukket hen, så slipper jeg altså for, at det ligger på bagsiden, og ligesom er synligt som sådan en skrå streg på bagsiden af grydelappen til sidst. Så man kommer ikke rigtig til at kunne se det, når jeg gør det på den her måde. Og det samme gør jeg med fastmasken, der hækler jeg også bare rundt om den grønne tråd på samme måde, og laver en fastmaske. Og så laver jeg ellers bare en grøn boblemaske mere. Og så vender jeg tilbage, når jeg skal skifte farve til hvid, så jeg kan lave hvid hele vejen hen. Så jeg laver lige hurtigt den her boblemaske, og så vender jeg tilbage. Så fik jeg lavet den grønne boblemaske her, og jeg skal nu skifte tilbage til hvid. Så jeg trækker den grønne op, lægger den ind mod mig selv, finder det hvide garn her, og trækker masken op. Og så skal jeg altså bare lave boblemaske, ligesom jeg har gjort indtil nu. Og så laver jeg hvide boblemasker resten af vejen hen, så altså 6 hvide boblemasker med fastmasker imellem selvfølgelig. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet de her 6 hvide boblemasker. Nu er jeg nået hele vejen hen til enden, og det ser altså sådan her ud nu på bagsiden, og sådan her på forsiden. Så jeg laver min luftmaske herude i enden, og så vender jeg. Og nu skal jeg bare lave fastmasker hele vejen tilbage. Og jeg skal lave fastmaskerne i den farve, som masken er på forrige række. Så når jeg kommer hen til den grønne, så skifter jeg til grøn. Og når jeg kommer hen til den hvide her, så skifter jeg til den hvide, jeg har på modsatte side. Og når jeg kommer til den brune, så skifter jeg til brun, og der hækler jeg igen, ligesom jeg gjorde, da jeg lavede boblemasken, så hækler jeg rundt om det hvide garn, imens jeg laver de brune fastmasker, og så samler jeg den hvide op igen. Så det gør jeg på fuldstændig samme måde, som jeg gjorde på den sidste fastmaskerække hernede imellem, hvor jeg også skiftede til grøn her. Det er fuldstændig det samme, og det er jo også den samme måde, jeg har skiftet farver på her ved boblemaskerne. Så hvis du gerne vil se farveskiftene igen, så vil jeg anbefale, at du går tilbage i videoen og lige ser det igen. Men ellers så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen, og jeg altså har lavet fastmasker i samme farve som den maske, der er på forrige række. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen til enden.
Så er jeg nået hele vejen hen til enden med mine fastmasker her, så jeg har altså lavet de hvide. Og så når jeg kom til det grønne stykke, så har jeg bare lavet grønne fastmasker, og så igen hvid og brun ved den brune, og så hvid til sidst igen. Så skulle det altså gerne se sådan her ud. Så jeg laver en luftmaske, og så vender jeg. Og så skal jeg i gang med den næste række med boblemasker her. Og der skal jeg altså lave 3 hvide, en brun, 4 grønne og 5 hvide. Og jeg tænker, at jeg lige hækler de første 3 hvide, og så viser jeg lige farveskiftet fra hvid til brun og brun til grøn. Men ellers så er jeg ved at have vist farveskiftet nogle gange, så du kan altid gå tilbage i videoen og se det igen. Så jeg hækler altså lige den første fastmaske selvfølgelig til at starte med på hver række. Og så hækler jeg altså ellers lige de første 3 boblemasker her, og så vender jeg tilbage, når jeg har lavet de 3 boblemasker, og så viser jeg, hvordan jeg skifter fra hvid til brun til grøn. Ikke fordi det er noget specielt, men bare for en god ordens skyld. Så jeg vender tilbage, når jeg er klar til den brune boblemaske. Nu har jeg altså hæklet de her 3 hvide boblemasker, og jeg skal lave en brun, og så skal jeg skifte til grøn bagefter den brune. Så jeg gør ligesom jeg har gjort før, jeg laver min fastmaske her, hvor jeg trækker den hvide op, lader den ligge ind mod mig selv, og den her, den tager jeg lige helt rundt om der, så den er helt af vejen. Og så trækker jeg den brune op, den sidder lige fast der, sådan der. Trækker jeg den brune op her, og så laver jeg en boblemaske i brun, og her er der ikke nogen grund til at hækle omkring den hvide, for jeg skal ikke bruge den hvide på den anden side af den brune her, for herover har jeg jo de andre nøgler med hvid. Så jeg hækler altså bare min boblemaske her i brun på fuldstændig samme måde. Og når jeg har lavet den her boblemaske, så skal jeg jo sådan set ikke bruge det brune garn mere. Så derfor vil jeg kunne klippe det af, efter jeg har lavet den her boblemaske. Og derfor så er der heller ikke nogen grund til, at jeg havde hele nøglen på, for det var ikke ret meget af det, jeg skulle bruge. Og så er der en nøgle mindre at holde styr på. Så nu har jeg altså lavet boblemasken, og nu kan jeg skifte farve til den grønne. Så jeg laver min fastmaske ved at trække den brune op, lægge den ind mod mig selv. Og så skal jeg lige have fundet den grønne herinde. Og der gør jeg ligesom jeg gjorde hernede, med at når jeg trækker den igennem her, så sørger jeg for, nu tabte jeg den lige der, sådan der, at det ikke bliver alt for stramt her, fordi når jeg så laver den grønne boblemaske, så kan jeg hækle omkring den grønne tråd, sådan at den ikke kommer til at ligge skrå hen over til sidst. Så nu laver jeg lige boblemasken her. Jeg mangler lige en enkelt halv stangmaske. Sådan der. Og en fastmaske, hvor jeg også hækler rundt om den grønne. Sådan der. Og så fordi jeg er færdig med den brune her, så klipper jeg den altså bare af. Og så er den klar til, at jeg kan hæfte den senere. Så nu har jeg altså hæklet de 3 hvide, som var herover, en brun, og så har jeg hæklet den første, de grønne. Så nu laver jeg yderligere 3 grønne boblemasker, med fastmasker imellem selvfølgelig. Og så en grøn fastmaske, hvor jeg skifter til hvid, og så 5 hvide boblemasker. Så det gør jeg, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så altså i alt 4 grønne boblemasker og 5 hvide. Og så skulle det gerne passe med, at jeg er nået hen til enden. Og så vender jeg selvfølgelig tilbage. Og selvom jeg sagde, at jeg ville vende tilbage, når jeg er nået helt hen til enden, så tænkte jeg faktisk lige, at jeg ville vise, hvordan jeg skifter farve her igen. Fordi den grønne går længere ud end den hvide. Og derfor så tager jeg nemlig min hvide tråd og hækler rundt om den, når jeg laver den næste boblemaske her. Altså det vil sige, at jeg har lavet de 3 grønne boblemasker, og jeg skal lave nummer 4 nu. Så jeg hækler under den hvide snor og ind i masken. Så jeg hækler rundt om begge dele. Fordi når jeg så kommer hen til det hvide stykke, så har jeg ligesom trukket den hvide derhen. Og så skal jeg ikke til at trække den hen over på bagsiden, så der kommer sådan et skrå stykke garn, der er trukket ind over. Ligesom jeg gjorde med den grønne, hvor jeg også hæklede rundt om den grønne, så der ikke hang en skrå grøn tråd. Det gør jeg også her, hvor jeg det bare er omvendt rækkefølge, kan man sige. Jeg hækler rundt om først, inden jeg skifter farve, og herhen skiftede jeg farve, og så hæklede rundt om.
Det håber jeg gav mening. I hvert fald, så laver jeg min fastmaske her. Tager garnet ind mod mig selv og tager den hvide op i stedet for. Og så hækler jeg videre med den hvide. Og på den måde så er den hvide gemt inden under boblemasken her. Så jeg altså ikke har en hvid tråd, der går herfra og herover til, hvor jeg har samlet den op igen. Så det var lige for en god ordens skyld, at jeg lige fik den med. Ja, så nu hækler jeg de 5 boblemasker hen til enden, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hen til enden. Nu er jeg nået hele vejen hen til enden, og nu holder jeg lige en pause her for lige at sige, at jeg håber, at du kan se fidusen i det her med at have 2 nøgler på den ene side, de grønne i midten, og så 2 hvide nøgler på den anden side herover. Fordi det er det, der gør, at jeg ikke har nogen ender her, der skal hæftes. Jeg har kun enderne fra helt da jeg startede, og så fra den brune her, som jeg jo er færdig med. Så jeg har altså ikke ret mange ender at hæfte, og jo længere jeg kommer, der kommer ikke flere ender af den grund. Der kommer først flere ender, når jeg er helt færdig med den grønne, og når jeg skal lave den gule. Så der er jo ikke ret mange ender at hæfte, når man gør det på den her måde. Det jeg har gjort med at hækle rundt om det hvide og det grønne og så videre rundt omkring, der hvor jeg har skulle trække den ud og starte før og efter her, det kan man også godt gøre med det hvide for eksempel, så jeg kunne godt have taget det hvide og hæklet rundt om den hele vejen hen, og så have samlet den samme hvide op her igen. Men det kan godt gøre det sådan lidt tykkere, og man kan nogle gange se den igennem herinde i midten og sådan noget. Så derfor så er det den her måde, jeg foretrækker, for jeg synes simpelthen, det giver det pæneste resultat, uden at jeg skal hæfte ender. For man kan selvfølgelig også klippe garnet, hver gang man skal skifte farve, men så får jeg altså for mange ender til, at jeg gider hæfte dem. Så jeg synes, det her det er den nemmeste måde med det pæneste resultat. Sådan en god kombi af de to. Så med det sagt, så skal jeg nu vende om og hækle den anden vej. Så jeg vender, og jeg hækler, og nu skal jeg lige holde tungen lige i munden, så det ikke bliver alt for viklet sammen det her. Men nu skal jeg bare hækle fastmasker hele vejen tilbage. Og jeg lige fik lavet de første par stykker der. Jeg hækler hvid, der hvor boblerne er hvide, og så hækler jeg grøn her, og så fordi jeg allerede har klippet den brune, og jeg skal hækle grøn ovenover den brune, så hækler jeg bare grønne fastmasker helt hen til de brune masker her. Så det er altså hvide fastmasker, grønne fastmasker helt ind til jeg kommer til hvid igen, og så hvide fastmasker her til sidst. Så ja, hvid der hvor der er hvidt, og grønt der hvor der ikke er hvidt. Så det gør jeg, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Nu har jeg hæklet hele vejen hen, så jeg har lavet de hvide, og så her har jeg lavet grøn også over den brune boblemaske, og så er hvid igen. Og det er jo bare fastmasker hele vejen, så nu er jeg klar til at lave en enkelt luftmaske og vende. Så laver jeg min første fastmaske, og så laver jeg boblemasker hele vejen hen. Og nu skal jeg lave 3 hvide, 5 grønne og 5 hvide boblemasker. Og jeg skifter bare farve på fuldstændig samme måde, som jeg har gjort før. Så hvis du gerne vil se det igen, så vil jeg anbefale, at du går lidt tilbage i videoen og lige ser det igen, der hvor jeg viser, hvordan man skifter farve. Og ellers så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen, så altså har lavet 3 hvide bobler, 5 grønne og 5 hvide igen til sidst. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen til enden. Så er jeg nået hele vejen hen, og jeg er klar til at vende. Så jeg laver min luftmaske, vender, og så laver jeg fastmasker hele vejen hen. Og jeg laver bare fastmaskerne i samme farve som den maske, der er under. Så altså hvide fastmasker, skifter til grøn, og skifter tilbage til hvid herhenne i enden. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med mine fastmasker, så jeg har bare lavet de hvide her, og grøn der hvor der var grønt, og hvid der hvor der var hvidt. Så jeg vender igen med en luftmaske her i enden. Og på den næste række, der skal jeg lave 2 hvide boblemasker med fastmasker imellem selvfølgelig. 7 grønne boblemasker, og så 4 hvide boblemasker til sidst.
Så altså 2 hvide, 7 grønne og 4 hvide til sidst. Selvfølgelig med fastmasker imellem, og jeg skifter bare farve, ligesom jeg har vist tidligere i videoen, så du kan altså gå tilbage og se det igen, hvis du har behov for det. Og ellers så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen til enden. Så er jeg nået hele vejen hen. Jeg har altså lavet 2 hvide, 7 grønne og 4 hvide boblemasker. Så jeg vender med en luftmaske. Vender det hele om her. Og så laver jeg fastmasker på vej tilbage, og jeg hækler bare hvide fastmasker, der hvor der er hvidt, grønne fastmasker, der hvor der er grønt, og hvide fastmasker, der hvor der er hvidt igen til sidst. Og så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Så er jeg nået hele vejen hen til enden med mine fastmasker, så jeg har altså bare lavet hvid, der hvor der var hvid, grønt, hvor der var grønt, og hvidt, hvor der var hvidt til sidst. Så nu er jeg nået til den næste række her, hvor jeg skal lave en hvid boble, 8 grønne og 4 hvide bobler til sidst, selvfølgelig med fastmasker imellem. Så jeg laver min luftmaske her til at vende. Så vender jeg det om, og så laver jeg ellers bare min fastmaske til at starte med. Og så de her, den ene hvide boblemaske, efterfulgt af 8 grønne boblemasker, med fastmasker imellem selvfølgelig, og 4 hvide bobler til sidst. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med en hvid boble, 8 grønne og 4 hvide bobler. Så jeg laver min luftmaske her i enden og vender. Og på vej tilbage, der hækler jeg bare fastmasker. Og ligesom jeg har gjort ved de andre rækker, så laver jeg hvide fastmasker, der hvor jeg har hvide masker på rækken under, og grønne fastmasker, der hvor jeg har grønt og hvid igen til sidst. Så jeg bare hækler samme farve, som masken har på forrige række. Så det gør jeg hele vejen hen, og så vender jeg tilbage igen. Så er jeg nået hele vejen hen med mine fastmasker, og jeg har bare som sagt hæklet hvid, der hvor der var hvidt, grønt, der hvor der var grønt, og hvidt, der hvor der var hvidt igen til sidst. På den næste række her, der skal jeg lave 3 hvide, 7 grønne og 3 hvide bobler, selvfølgelig med fastmasker imellem. Så jeg laver min luftmaske, vender lige min grydelap om her, og så starter jeg på mine hvide bobler her. Og selvfølgelig med en fastmaske først, og så starter jeg med de 3 her. Og for en god ordens skyld, så viser jeg lige, hvordan jeg skifter farven, når jeg skal forskyde farveskiftet med 2 masker, eller 2 bobler. Fordi ellers har vi jo kun lavet det med en enkelt boble ad gangen. Så heroppe af den her kant af juletræet, der skal vi altså lave 2 bobler af den hvide hen over 2 af de grønne. Så bare for en god ordens skyld, så du har set, hvordan jeg gør det, så viser jeg lige, hvordan jeg gør det også. Så til at starte med, der laver jeg lige den første hvide boble her, og så vender jeg lige tilbage, når jeg har lavet den. Jeg spoler lige lidt hen frem over den. Og så er jeg tilbage, når jeg har lavet den. Nu har jeg altså lavet den ene hvide boble her, og jeg skal lave 2 hvide bobler mere, inden jeg begynder på det grønne. Og hvis jeg bare laver de hvide bobler her, så skal jeg trække den grønne helt herover, og så kommer der til at ligge sådan en tråd på bagsiden her. Så for at undgå det, så hækler jeg rundt om den grønne, når jeg laver de næste masker her. Så jeg sørger altså for, at den grønne tråd ligger heroppe ved mine masker, og så stikker jeg rundt om både det grønne garn og masken. Nu skal jeg selvfølgelig lige slå garn om nålen først. Og så hækler jeg altså rundt om den også, og det gør jeg, mens jeg laver de her 2 hvide boblemasker. Fordi så kan jeg trække den grønne tråd med hen til der, hvor den grønne starter. Og så derefter skifte til grøn. Så jeg vender tilbage, når jeg lige har lavet de her 2 hvide boblemasker. Nu har jeg altså lige lavet boblemaske nummer 2 her. Jeg har ikke lavet fastmasken endnu, og jeg har som sagt hæklet rundt om den grønne her. Det jeg gør, når jeg laver min fastmaske her, hvor jeg skal skifte til grøn, det er, at jeg tager den grønne tråd væk, så jeg altså ikke hækler rundt om den. Så tager jeg og trækker en maske op, ligesom normalt, når jeg laver mine fastmasker.
Så lægger jeg garnet her væk, og så trækker jeg den grønne op i stedet for. Nu skal jeg stramme den der lidt til igen. Sådan der. Og så afslutter jeg min fastmaske med den grønne, og så er jeg altså klar til at hækle med den grønne. Så har jeg altså trukket den her grønne tråd ind under de her hvide boblemasker, så jeg netop ikke får den der grønne tråd, der ligger herfra og helt herop til. Så det er altså sådan, jeg skifter farve, når jeg skal forskyde farveskiftet med 2 bobler, som jeg gør her. Og det er det samme, jeg gør resten af vejen op her. Så 3 bobler, dem har jeg lavet, så nu skal jeg bare have lavet de her 7 grønne, og så 3 hvide igen, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen til enden. Så er jeg nået hele vejen hen, så jeg vender med en luftmaske, vender grydelappen om, og så laver jeg fastmasker på vej tilbage, ligesom vi har gjort på de andre rækker. Og igen laver jeg bare hvide fastmasker, der hvor jeg har hvide masker på forrige række, og grønne fastmasker, der hvor jeg har grønne masker på forrige række, og hvid igen til sidst selvfølgelig. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet fastmasker hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med mine fastmasker her. Og jeg er klar til den næste række, hvor jeg skal lave 5 hvide bobler, 5 grønne bobler, og så 3 hvide bobler igen til sidst, og selvfølgelig stadigvæk med fastmasker imellem. Så jeg vender med en luftmaske, vender min grydelap her og fjerner lige lidt garn af vejen her. Og så starter jeg ellers bare med min fastmaske, og så laver jeg de her 5 hvide boblemasker. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen, og jeg altså i alt har lavet 5 hvide, 5 grønne og 3 hvide igen til sidst boblemasker. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen til enden her med mine boblemasker. Så jeg er klar til at vende, så jeg laver min luftmaske, vender det rundt her, og så laver jeg fastmasker hele vejen tilbage, og ligesom tidligere, så laver jeg fastmasken i samme farve som masken under, så jeg starter med at lave hvid i første maske, skifter til grøn i midten, og skifter tilbage til hvid til sidst. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med mine fastmasker, og jeg er klar til den næste række, og der skal jeg lave 7 hvide bobler, 4 grønne og 2 hvide til sidst. Så jeg starter med lige at vende, lave min luftmaske, forvente det om, og en fastmaske i den første, og så laver jeg ellers bare de her 7 hvide boblemasker, 4 grønne og 2 hvide til sidst, og selvfølgelig med fastmasker imellem. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med mine boblemasker, og jeg er klar til den næste række, hvor jeg skal lave fastmasker hele vejen tilbage. Så jeg starter med at lave min luftmaske her i enden, og så vender jeg sådan der. Og ligesom jeg har gjort alle de andre rækker med fastmasker, så laver jeg fastmasker i samme farve som masken fra forrige række. Så jeg starter med at lave hvid de første par masker her. Så laver jeg grøn med maskerne i midten. Og så går jeg tilbage til hvid til sidst. Sådan at jeg altså har hæklet fastmasken i samme farve som masken på forrige række. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet fastmasker hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen til enden med mine fastmasker, og jeg er klar til at lave den næste række med boblemasker. Og her skal jeg lave 9 hvide boblemasker, 2 grønne og så 2 hvide til sidst igen. Så, og det er de sidste grønne, vi skal lave, så efter jeg har lavet boblemaskerne her med grøn, så kan jeg klippe garnet af, fordi man kan sagtens lave fastmasker oven på de grønne bobler også, men det synes jeg ikke rigtigt, der er nogen grund til. Når jeg alligevel er færdig med den grønne, så laver jeg bare i hvid i stedet for. Så hvis man har lyst, og man synes, det er rart at få klippet garnet af, så kan man sagtens klippe garnet af, når man har lavet de 2 grønne boblemasker. Fordi det er de sidste grønne, vi skal lave. Så, men ellers så har jeg lavet min luftmaske her til at vende. Og så starter jeg ellers bare med min fastmaske, og så laver jeg de her 9 hvide boblemasker, og så 2 grønne og 2 hvide igen til sidst. Så det gør jeg, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen.
Så er jeg nået hele vejen hen til enden med mine boblemasker. Og nu har vi faktisk hele selve juletræet. Vi mangler bare lige stjernen op i toppen. Og hvis ikke du allerede har gjort det, så kan du sagtens klippe den grønne af nu. Husk, at der skal være nok til, at du kan hæfte enden. Og hvis du har lyst, så kan du også klippe den hvide af, og det gør jeg. Du behøver ikke, men det gør jeg. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er nemmere kun at have 2 nøgler. Og fordi på vej tilbage, der skal jeg alligevel hækle hvid hele vejen. Og den ene boblemaske, jeg skal lave i gul, der trækker jeg bare garnet igennem og hækler rundt om garnet, ligesom jeg har gjort nogle af de steder, hvor jeg har skiftet farve osv. Det skal jeg selvfølgelig nok vise, når vi kommer dertil. Men for nu, så har jeg altså klippet de her 2 af, så det eneste garn, jeg har nu at arbejde med, det er altså de hvide nøgler, jeg har brugt i den her side. Man kan jo, hvis nu man har ikke ret meget garn tilbage på den her side, så kan man sagtens hækle de hvide masker her hen til, og så skifte til den anden, hvis man har mere på de nøgler, og så klippe den anden af her, altså den man har brugt i den her side, hvis man ikke har så meget af den tilbage på de nøgler. Det håber jeg gav lidt mening. Det kan man fuldstændig selv bestemme, men i hvert fald så skal jeg vende med en luftmaske, ligesom vi plejer, og så skal jeg egentlig bare lave hvide fastmasker hele vejen hen. Så jeg laver hvide fastmasker hele vejen hen, også hen over det grønne, og så vender jeg tilbage, når jeg har lavet de hvide fastmasker hele vejen hen. Så har jeg lavet mine hvide fastmasker hele vejen hen, så jeg er klar til at vende, og på den næste række, der skal jeg lave 11 hvide bobler, og så 1 gul og 1 hvid. Og for en god ordens skyld, så vender jeg lige tilbage, når jeg når hen til den gule. Så jeg starter altså med at hækle alle de hvide her, og så viser jeg lige, hvordan jeg klipper garnet til det gule, så at jeg har de dobbelt tråde, men med kun en enkelt nøgle. Jeg har nemlig ikke så meget gul tilbage, det er der ikke nogen grund til, når jeg skal bruge så lidt. Så der gør jeg egentlig ligesom jeg gjorde med træstammen hernede, hvor jeg klippede et stykke af. Men det skal jeg selvfølgelig nok vise, når jeg kommer derhen til. Så til at starte med her, der laver jeg 11 hvide boblemasker med fastmasker imellem selvfølgelig. Og så vender jeg tilbage, når jeg når hen til den gule boblemaske. Nu har jeg lavet mine 11 hvide boblemasker her. Jeg har ikke lavet fastmasken her, for det er der, hvor jeg skal skifte til gul, så jeg kan lave den lille stjerne. Og jeg har bare en lille rest af gul, for vi skal ikke bruge ret meget. Og det jeg bare gør, det er, at jeg klipper et stykke af den her, som er lang nok til, at jeg kan bruge den til at lave boblemasken. Og når jeg har det stykke, så behøver jeg ikke at døjes med hele garnnøglen. Hellere lave det lidt for langt end lidt for kort. Jeg vil tro, at jeg har cirka 1 meter af det her gule, som altså ligger dobbelt. Og det skifter jeg bare farve og bruger fuldstændig ligesom jeg har gjort med de andre farveskift, jeg har lavet, så den ligger klar der. Så laver jeg lige halvdelen af min fastmaske. Jeg trækker masken op her. Lægger det hvide garn ind mod mig selv. Lægger den gule ende ind mod mig selv. Og trækker den gule igennem. Og så laver jeg bare min gule boblemaske. Og der hækler jeg rundt om den hvide, imens jeg gør det. Så når jeg stikker ind i masken, så sikrer jeg mig lige, at jeg også har det hvide garn til at lægge over min hæklenål. Fordi på den måde, så kommer man ikke til at kunne se det hvide garn, jeg har trukket henover. Og så laver jeg altså bare min boblemaske. Så der, 3, 4 og 5. Sådan der. Og så afslutter jeg min boblemaske. Trækker lige lidt i enden her, så masken ikke er helt så stor. Og så skifter jeg tilbage til den hvide. Så jeg starter lige med at tage den ind mod mig selv. Trækker den gule op. Lægger den gule ende ind mod mig selv. Og afslutter fastmasken med det hvide. Og så kan jeg lave den hvide boblemaske her til sidst. Og den gule her, den kan man bare klippe af, fordi vi er færdige med den gule nu. Hvis man vil, kan man godt lade den hænge og så lave gule fastmasker over her i den næste række, men det gør jeg altså ikke. Jeg laver bare hvide fastmasker hele vejen hen i næste række.
Så nu er jeg altså ved at være der. Jeg skal lige have afsluttet boblemasken her. Og en fastmaske her i den sidste, som jo godt kan være en lille smule drilsk, men det plejer som regel at lykkes. Sådan der. Så nu har jeg altså min gule boblemaske. Jeg klipper lige den gule her af. Jeg havde lige lidt overskydende. Laver min luftmaske og vender. Og så er juletræet jo i sig selv sådan set færdigt. Så nu laver jeg bare hvide fastmasker hele vejen den anden vej. Ligesom jeg gjorde ved sidste fastmaskerække. Så hvide fastmasker hele vejen hen, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået hele vejen hen. Og husk, at når du har lavet din maske her i den gule, så kan du eventuelt lige stramme en lille smule til ved at trække i enden her, så den ikke er helt så stor. Så, altså den gule maske. Så med det sagt, så vil jeg hækle hele vejen hen, og så vender jeg tilbage, når jeg altså har lavet hvide fastmasker hele vejen hen til enden. Nu har jeg lavet de hvide fastmasker hele vejen hen. Så på den sidste række her med boblemasker, der skal jeg bare lave hvide bobler hele vejen hen, men selvfølgelig med fastmasker imellem. Så jeg laver min luftmaske her til at vende. Og for at vente og starter med min fastmaske, og så laver jeg ellers bare hvide boblemasker med fastmasker imellem hele vejen hen til den anden ende. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet boblemasker i hvid hele vejen hen. Så er jeg nået hele vejen hen med den sidste række af boblemasker. Så nu har jeg hæklet egentlig alt det her. Det eneste jeg ikke har hæklet, det er fastmasker her til sidst. Det gør vi nu. Men man kan altså se, hvis man vender, vi har hæklet den her vej. Så hvis man vender den om, så er juletræet altså færdig. Og man kan jo så hænge grydellappen sådan her, så juletræet vender rigtigt. Den krøller højst sandsynligt hernede i hjørnet. Det gør min i hvert fald. Men det gør altså ikke noget på nuværende tidspunkt. Så jeg vender den lige om igen her, og så laver jeg en luftmaske til at vende med, fuldstændig ligesom jeg har gjort alle de andre rækker. Og så starter jeg med at hækle tilbage og lave fastmasker hele vejen tilbage. Men nu skal jeg faktisk lave fastmasker hele vejen rundt om grydelappen her. Så jeg starter med bare at hækle fastmasker på helt normal vis på den række, som jeg lige har lavet. Så det er altså lige sådan, som jeg har gjort alle de andre rækker. Når jeg kommer hen til hjørnet, så skal jeg nok lige vise, hvordan jeg kommer rundt i hjørnet, og hvordan jeg hækler ned af siden. Og lige sådan, når jeg kommer ned til bunden, viser jeg også lige, hvordan jeg hækler rundt i bunden. Men til at starte med, så hækler jeg altså bare fastmasker hele vejen hen til den anden side igen. Så jeg vender tilbage, når jeg har lavet fastmasker hele vejen hen. Nu har jeg lavet fastmasker hele vejen hen her, så jeg er kommet hen til hjørnet, hvor jeg altså nu skal til at hækle ned af siden her. Så det jeg gør, når jeg er nået hen til hjørnet, den sidste maske her, det er lavet i den sidste maske på rækken. Herfra så laver jeg en luftmaske, og så laver jeg en fastmaske igen i den samme maske. Og i stedet for at blive ved med at have mit hæklede arbejde til at vende sådan her, så vender jeg det, så jeg er klar til at hækle den her vej. Fordi så vil den her fastmaske, jeg laver, også komme til at ligge mere rundt om hjørnet, i stedet for i forlængelse af den anden. Så jeg stikker ind i det samme hul her i samme maske, og laver min fastmaske. Herfra så hækler jeg ned af siden her, og man kan se, at der er de her huller, der hvor vi har lavet vores boblemasker. Og dem stikker jeg i som hver anden maske, og dem ind imellem dem, der stikker jeg her i midten. Der kan man se, der ligger sådan en snor rundt om her, der stikker jeg for enden af den, der er også ligesom et hul her. Så jeg starter altså med at stikke ind i hullet her som det næste, og laver en fastmaske. Stikker jeg ind i der hvor snoren den ligger hen over kanten her, og laver igen en fastmaske. Og igen stikker jeg rundt om masken her, altså ind i hullet. Og laver min fastmaske. Og nogle steder der kan man se bedre, at der er et hul, der hvor de her tråde de ligesom ligger rundt om kanten. Og det er altså der jeg stikker. Så jeg fortsætter med at hækle i de her huller, der er ved kanten af grydelappen, hele vejen ned langs siden, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået ned til bunden af grydelappen,
Og så for en god ordens skyld, så viser jeg lige, hvordan jeg hækler rundt om hjørnet der også, og hvordan jeg hækler i maskerne på bunden af grydelappen. Så jeg vender tilbage, når jeg når ned til hjørnet. Så har jeg hæklet hele vejen hen langs siden, så nu er jeg kommet ned til hjørnet ved bunden her, og jeg mangler bare lige den sidste maske her. Så der hækler jeg i hullet her. Og så hækler jeg faktisk også på den her side i den maske, som ligesom ligger her som den første maske. Så den stikker jeg i, laver min fastmaske, og så laver jeg hjørnet. Så det vil sige, at jeg laver en enkelt luftmaske. Og så laver jeg en fastmaske i den samme maske igen. Og så har jeg ellers de her tråde til at ligge, som ligger sådan lidt i stedet for masker. De ligner på en måde lidt den ene halvdel af maskerne. Men det er altså dem, jeg stikker under her, når jeg skal lave fastmasker hen langs bunden. Nogle gange kan det være nemmere at gribe med den anden side af krogen. Hvis de sådan ligger lidt stramt nede, så kan man gribe den der vej i stedet for. Men det kan man jo lige prøve sig frem og se, hvad der fungerer bedst. Det kan være meget forskelligt. Men jeg hækler altså bare i de her tråde hele vejen hen langs bunden af kanten også. Og når jeg kommer hen til hjørnet her, så gør jeg bare på fuldstændig samme måde, som jeg har gjort ved de andre hjørner her. Så jeg laver en fast maske, og den laver jeg i den sidste maske, der er på bundsiden her. Og så en luftmaske, og så en maske mere i den samme, og så begynder jeg at hækle ned ad siden. Så jeg vender tilbage, når jeg er nået hele vejen om til start igen, altså heroppe, hvor stjernen den er. Så jeg hækler hele vejen rundt, og så vender jeg tilbage, når jeg er nået op til stjernen igen. Nu er jeg nået hele vejen rundt, og altså op til stjernen igen. Så jeg har altså lavet fastmasker hele vejen rundt om grydelappen her. Og hvis man har lyst, kan man jo fortsætte at lave en kant mere, for eksempel med kædemasker eller en anden farve eller et eller andet. Men jeg stopper altså her og siger, at det er den kant, som jeg gerne vil have på min grydelap her. Så nu kan man vælge, om man vil hækle hanken, eller om man vil afslutte. Jeg vælger at lave en hæklet hank, ligesom jeg har gjort på den anden her. Men det kan man kan sagtens bare afslutte her, og så for eksempel sætte en læderstrop i, eller et bånd i, eller noget andet. Eller bare klippe det her garn ud og gøre det på den måde. Men jeg laver altså som sagt den her hæklede hank. Så til at starte med laver jeg 10 luftmasker. Så jeg slår bare garn om nålen og trækker igennem, ligesom jeg har gjort, når jeg har vendt ved hver række og så videre. Så det var 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Herfra laver jeg en kædemaske i den samme maske, som der, hvor jeg har lavet den sidste maske her ved hjørnet. Så kædemaske, den laver jeg ved at stikke ind i hullet her i hjørnet, slå garn om nålen, træk en maske op, og træk den igennem masken på nålen. Når jeg har lavet min kædemaske her i hjørnet, så vender jeg ligesom min grydelap om, så hanken den kommer til at vende ind mod mig selv. Og så går jeg ind i den sidste fastmaske, jeg lavede. Det skal lige hen i kameraet her. I den sidste fastmaske, jeg lavede herovre på den anden side. Og der laver jeg også en kædemaske. Så jeg stikker ind i den sidste fastmaske, slår garn om nålen, trækker en maske op og igennem masken på nålen. Så skal jeg bare have lavet fastmasker i det her luftmaske hank. Man kan også lade hanken være, som den er her. Men jeg laver altså fastmasker rundt om for at gøre den lidt kraftigere. Og jeg laver bare fastmaskerne ved at stikke ind i selve hullet. Så jeg stikker altså ikke i luftmaskerne, jeg stikker ind i hullet, som luftmaskerne de danner. Og så hækler jeg fastmasker rundt om luftmaskerne. Og jeg går ikke præcist op i, hvor mange fastmasker jeg laver. Bare at de ligger pænt og tæt rundt om min luftmaskekæde. På den anden grydelap, der har jeg lavet 17. Så det gør jeg
som udgangspunkt også her, men det er ikke sikkert, at det er helt det samme antal, der skal til, for at det bliver lige så pænt. Så indtil videre har jeg lavet 6 fastmasker. 7 og 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 og 17. Så det passer meget godt med, at jeg også har lavet 17 på den anden grydelap. Det vigtigste, synes jeg, det er bare, at maskerne de ligger jævnt og tæt rundt om luftmaskekæden, så at man altså ikke får sådan noget af luftmaskekæden, der ligesom ser blottet ud nærmest. Så for at afslutte her, så laver jeg en kædemaske igen i det hul, hvor jeg afsluttede før. Så jeg går ind i hullet, trækker en maske op og trækker igennem masken på nålen. Herfra så klipper jeg garnet, og jeg afslutter den her hank ved at vikle garnet rundt om nogle gange her. Det behøver man ikke, men det gør jeg. Og derfor så lader jeg den her ende være relativt lang, så jeg både kan gøre det og har garn nok til at hæfte den. Så den er, jeg ved ikke, 40 cm måske. Og den trækker jeg bare helt igennem. Og så er jeg altså klar til at hæfte alle enderne. Så til at starte med, så vikler jeg den her rundt om hanken her. Og jeg vikler den rimelig stramt. Og jeg vikler den bare om, indtil jeg synes, det sidder pænt. Grunden til at gøre det, det er, fordi jeg synes, det stabiliserer hanken en lille smule, og det lukker en lille smule af for de huller, vi har lavet ved at lave kædemaskerne. Så det er bare min personlige præference at lave den. Det er måske en 5 gange eller sådan noget, jeg vikler rundt om. Når jeg er ved at synes, at nu er den ved at være der, nu vil jeg ikke vikle den rundt om flere gange, så sætter jeg en nål på, og jeg bruger bare en almindelig broderinål. Den her, den er uden spids. Det kan man gøre, som man har lyst til, om den er med eller uden spids. Den her, den har en afrundet spids. Og det var rigeligt garn, jeg fik klippet af her, men det gør absolut ingenting. Det jeg gør her, det er, at jeg vikler garnet om på bagsiden, og så vender jeg min grydelap om, og så gemmer jeg enden her om på bagsiden. Så til at starte med stikker jeg den ned midt i det garn, jeg har viklet rundt om, og ud indad mod grydelappen. Sådan der. Og så hæfter jeg egentlig bare enden på helt normal vis, og det gør jeg bare ved at sy under nogle af maskerne her. Og jeg sikrer mig, at min nål den ikke er for synlig på den anden side, fordi så vil garnet ikke rigtig blive gemt væk og hæftet ordentligt alligevel. Så sådan her ser min nål ud på den ene side, og sådan her er den på den anden side. Hvis nu jeg bare stikker ind her, så kan det være, at jeg kommer til at gøre sådan her, og så kan man altså se, at nålen ligger blottet der, og der vil garnet så ikke ligesom blive hæftet ordentligt. Så det holder jeg bare øje med, imens jeg hæfter. Og jeg gør det først et lille stykke den ene vej. Og når jeg har gjort det, så griber jeg lige fat i en tråd, eller rundt om en tråd. Nu er garnet kommet ud under den der, så derfor så stikker jeg ind over den. Sådan at når jeg stikker den anden vej, så kommer jeg ikke til at trække garnet med tilbage igen. Så stikker jeg ellers bare et lille stykke tilbage, og trækker også nålen igennem den vej. Og fordi det er en grydelap, så vil jeg gerne have, at den kan holde til at blive vasket mange gange. Så derfor så gør jeg det en sidste gang den anden vej igen. Så igen griber jeg fat om en tråd. Det kan enten være, at man griber fat om en tråd, der ligger under det, der er kommet, det garn, man har, der er kommet ud. Eller man kan sætte nålen ind lidt sådan over et stykke tråd, der ligger hen over den allerede. Så bare for at vise noget andet, så tager jeg fat i den tråd, der ligger under her, og så stikker jeg altså bare lige den anden vej. Sådan der.
Og man skal passe på ikke at stramme for meget, for så kommer man til at trække det helt skævt. Så nu er den altså hæftet, så den kan jeg klippe af helt inden ved. Sådan der. Og så skal jeg altså bare have hæftet alle de her andre ender. Sådan her, alle de her andre ender, der er. Og fordi jeg har brugt den her metode til farveskift, hvor jeg havde nogle nøgler på den ene side og nogle nøgler på den anden side, og altså ikke hele tiden klippet garnet, hver gang jeg skulle skifte farve, så har jeg altså næsten ikke nogen ender at hæfte. Jeg har kun for hver ende af de forskellige farver, jeg har brugt. Og så selvfølgelig den hvide her, som jeg jo har brugt 2 af. Så jeg hæfter lige enderne, og jeg gør det på fuldstændig samme måde, ved at trække det igennem nogle masker og noget garn. Den ene retning, den anden retning, og så tilbage igen 3. gang. Så er den rigtig godt hæftet. Så det gør jeg med alle enderne, og så vender jeg tilbage og viser det færdige resultat bagefter. Så er grydelapperne altså færdige. Jeg har fået hæftet enderne, så den ser altså sådan her ud på bagsiden. Den her, det er den, jeg har hæklet i videoen her, og den her, det er den, jeg havde hæklet inden. Så de er altså færdige. Hvis man synes, de krøller, så kan man gøre det, at man lige spænder dem op med nogle nåle. Sætter nogle nåle i rundt langs kanten på for eksempel en skummåtte. Man kan også bruge for eksempel en yogamåtte, hvis man har det. Og så kan man spraye noget vand på. Hvis ikke man har sådan en forstøver til at spraye noget vand på, det er den måde, jeg synes, det er nemmest at gøre på. Men hvis ikke man har hvis ikke man har sådan en forstøver, så kan man lige sådan køre dem under vandhanen hurtigt, og så trykke så meget vand ud af dem, som man kan. Men man skal passe på ikke lige at komme til at trykke de her bobler flade helt til at starte med, fordi hvis man gør det, så holder de formen. Så det er derfor, jeg godt kan lide at bruge en forstøver, især første gang jeg blokker. Så det kan man gøre. Sæt dem fast med nåle i et eller andet. Spray med en forstøver, så de bliver fugtige, og så lad dem tørre fuldstændig. Og først når den er helt tør, tag nålene ud og tag dem af, så krøller de ikke længere. Og det er også en god idé, hvis man vasker dem, at man, når de har været i vaskemaskinen, at man tørrer dem, mens de ligger fladt. Eventuelt også spændt op med nåle, fordi så svarer det til, at man blokker dem igen. Og de holder altså formen, så de bliver ved med at være flade og ikke krøller, ellers så kan de godt begynde at krølle op igen. Men det er altså sådan, man laver de her rigtig fine julegrødelapper. Hvis man har lyst, kan man jo sy nogle røde prikker på rundt omkring, hvis man vil have, at juletræet skal være lidt pyntet. Men det gør jeg altså ikke her. Men det kan man sagtens gøre, hvis man har lyst til det. Så det er altså sådan, man hækler de her rigtig fine julede juletræsgrødelapper. Det var altså det for den her video. Nu har jeg vist, hvordan man hækler de her rigtig fine julegrødelapper med juletræer. Og opskriften, den kan du også finde inde på nia.dk i en skrevet version, hvis du har lyst til det. Linket ligger nede i beskrivelsen, ligesom linket til materialerne osv. også ligger nede i beskrivelsen. Hvis du har lyst, så er du mere end velkommen til at følge med på mine sociale medier. Dem skriver jeg lige herover. Der deler jeg løbende hækleopskrifter og inspirationer og alt muligt andet. Hvad der lige sådan falder mig ind inden for hækling, det kan også være tips og alt muligt andet. Hvis du har lyst til at se flere videoer som den her, så håber jeg, at du har lyst til at subscribe herunder, så får du besked, når jeg lægger en ny video op. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med.